Kent, i morgen står det på endnu en europæisk opgave. KA Gent fra Belgien kommer på besøg, det belgiske storhold. Hvad er det for en opgave, der venter os i morgen her på hjemmebane Bispark? Jo, men, det er også, ja, som du selv siger, det er en stor opgave. Det er lidt anderledes end en Molde, ikke også? Kvæg Molde, kan man sige, var rigtig, rigtig dygtig på organisation og var meget afklaret i deres spilstil. Havde nogle enkelte individualister, hvor vi nu kommer op med et hold, hvor der er rigtig, rigtig mange individualister. Vi er også op mod et hold, som kan man sige, har skiftet formation, ikke også? For tidligere at spille 3-4-3, så ligger der mere til, at de spiller 4-2-3-1, ikke også? Og det går der altid lidt tid til, inden man måske ser det bedste ud af det, men overordnet set, så er det rigtig, rigtig mange dygtige individualister, som virkelig kan tro os. Og det kan de både med individuelle færdige, men det har også et fint, det er et fodboldspillende hold. Og de er specielt i omkring strafbarfeltet. Der har nogle meget fine kombinationer, så man helst ikke skal have for lange perioder omkring sit forsvarsspil der, fordi der er de både kreative, kan noget på egen hånd og spiller enormt hurtigt. Og så er det jo igen den første af to kampe her, vi starter på hjemmebanen. Hvor vigtigt bliver det også med Jysk Park og fansen at få den der europæiske aften for ligesom at bakke holdet op i forhold til at få et godt resultat med til Belgien? Jo, altså det er jo, jeg plejer altid at sige, at det er fodboldspillere, de toppresterer. Det er i kampe 1, hvor de sportsligt udfordrer, men det er også der, hvor at der er en ramme, som gør, at, og specielt måske i perioder, hvor der er lidt modgang, jamen, at de er ligesom med til også at animere en til noget mere. Så vi håber da altid på, at det er enormt, fordi det er enormt god ramme, fordi det er der, man får det bedste ud af fodboldspillere.